I kan lige så godt lade være med at se ynkelige ud. Så tag nu bare, og så æde det der, og så kom fremad. Der var 3, der smidt i nat, så nu falder hammeren. Nu vil vi gerne se, hvad I laver da. Kom nu afsted. Hvis man ikke kan følge spillereglerne og bliver taget i det, så er det snyd, og så kan man ikke være her. For jeg synes, eddermame, det er gralt. Godmorgen, I aspiranter. Godmorgen, sergeant. Er vi friske? Javel. Og hvordan har benet? Det er ikke godt, men bedre. Jamen, det må du bede til højere magter om, at det hurtigst muligt går i sig selv. De startede 50 kursister, og nu er der blot 6 tilbage. Jægerkorpsets optagelsesprøve har været i gang i 60 dage. Selvom der kun er 3 uger igen, så er der ingen, der kan føle sig sikre. Sid af med alt grej. Optagelsesprøven bliver kun hårdere og hårdere. Og det er ikke for sjovt, at aspiranterne træder ind i den uge, der kaldes for damugen eller vådugen. Formålet med damugen er, at de skal være våde stort set hele tiden, for at vise, at elementet vand ikke bekymrer dem eller udfordrer dem rent mentalt, når der er således, vi skal operere. Aspiranterne bliver ført ud til et område, der går under betegnelsen sumpen. Det bliver en uge fuld af barske udfordringer, og aspiranterne ved ikke, hvad der venter dem, bortset fra, at de til enhver tid skal stå klar med få minutters varsel. Og så skal I bo her. Men først skal de slå lejr for de næste 5 dage. God udluftning. 63. Det er jo en uge ligesom alle de andre. Vi bor bare ude i den mini-10-døgner. Vi er 6 videre nu. Vi er 6, der giver den gas. Men det skal nok blive hårdt. Det er der ikke nogen tvivl om. Altså, 3 uger er lang tid i min verden. Men vi begynder at nærme os. Vi glæder os. Men så vil vi se, hvor lang tid vi kan holde det gode humør. Indtil videre har de klaret sig hertil. Så mangler vi jo den sidste del. Så jeg forventer ikke, de står der alle 6, når vi er færdige. Jeg ønsker det, men jeg forventer det ikke. De 6 tilbageværende aspiranter kan alle nå at blive smidt ud af kurset. Og melder man selv fra, så er det øjeblikkeligt slut, uden mulighed for at søge ind igen. Instruktørerne ser efter både evner og personlighed. Græsset er grønnere på den anden side, siger de. Det tror vi jo så. Når man ser tilbage i det, tilbage på det hele, så har det været, så det er jo generelt nogle mega fede ting, vi laver. Hvis man bare lige kan se bort fra, at det er meget hårdt meget af det. Instruktørerne holder især øje med aspirant nummer 14 fast, der døjer med betændelse i benet og ikke har været imponerende de sidste par uger. Men han er markant dårligere end de andre. Han er totalt for nedadgående. Du skal vise, at der er en kriger i dig. Hvis jeg ikke ser det, jeg beder om her, så kan vi ikke gå videre. Så nu skal Fast finde de ekstra kræfter frem, hvis han skal klare sig gennem den våde og udmattende uge. Jeg har aldrig nogensinde været ret meget en vandhund, og har egentlig haft måske altid sådan en lille frygt for vand. Og så lige pludselig skulle dykke eller bjerge nogen eller sådan noget, det er bare endnu mere pres. I melder, når I mener, I er klar. Med en veloverstået indkvartering i sumpen er det blevet tid til den første øvelse. Når I ser min hånd, den går nedad, så det, I er fat i, det slipper I. Prompte. Nu skal jeg se, om der er mand i jer, og om I gør, hvad der bliver sagt. På det tidspunkt, I får at vide, I skal gøre det. Det er en del af selvtidsprøven. Som jægersoldat skal man hverken være bange for højder eller vand. Instruktørerne har brug for at se aspiranterne på ingen måde tøver eller lade sig styre af frygt for at ramme den sorte gummibåd for enden af wiren. De må først give slip, når signalet er givet.
Jeg har selv været igennem det her, så jeg har ikke undladt det. Jeg skal vise, at de er rigtige drenge. Du er 14 først. Det er klart fødselsprøve. Du er 5. Nu er det spændende på, om du kan holde smilet hele vejen fast. Go! Jeg synes, den var okay gennemført. Selvfølgelig plads til lidt forbedring. Er du sikker på, at du tør det her, Drøn? Go! Men ellers så synes jeg, at de går præcis, hvad de skulle. Og viste, at de havde mod og mandshjerte til at gå rigtig tæt på gummibåden. Er du sikker på, at du tør det her, Bull? Ja, jeg prøver sgu alligevel. Go! Således vi kunne se, at de slap, når vi mente, de skulle slippe. Så godkendt herfra. Lidt. Det var fedt. Så trækker du lige over i kanten der, så får du lige et sæt for at smile. Vel. Godt. Tak skal du have, Silsen. 1 og 2 og 3 og 4 og 5. Kano var en af de aspiranter, der gav instruktørerne et dårligt førstehåndsindtryk. Jeg vil nok gøre det, du siger så. Kan du sige det lidt mere overbevisende, sådan jeg gider at kigge på dig og have dig på de kurser her? Så alle hans gode idéer om at være smart i en fart, det gider jeg sgu bare ikke at se. Nu skal vi lige finde ud af det. Er det dig, der giver evalueringen, eller mig? Jeg synes simpelthen, at han skal have et par kindheste, så han begynder at forstå, hvad vej det er, han skal gå. Jeg gør det, du siger næste gang. Jeg stoler ikke engang på dig, men vi får se. Men efterhånden, som han har vist sine evner til at rette ind, har tonen ændret sig blandt instruktørerne. Han har ild i øjnene. Han vil virkelig gerne, og han agerer, som om han rigtig gerne vil være her også. Men her fornemmer jeg, at der er 100% grundlag for, at vi fortsætter med at observere videre på ham, for at se, om han kan komme fuldstændig over på den anden side. Han har jo været inde til samtaler et par gange, og det, han har fået at vide begge gange, det var jo netop det her med evne at sætte fokus, og så være koncentreret om det, man laver, og så kan man slappe af og være pauseklovn, når man ikke laver noget. Den synes jeg faktisk, han er ved at fange. Og det er også det, I siger, nu kommer der ild i øjnene, ikke? Og jeg tænker bare, at hvis vi holder fokus på den del af det, så kan der komme noget godt ud af det. De 6 aspiranter er nået så langt, at de efterhånden besidder de grundlæggende færdigheder, så derfor fokuserer instruktørerne mere og mere på, om de har den personlighed, der skal til for at kunne klare det hårde pres som jægersoldat, og samtidig være en god kollega. Så skal de ud og hvile igen i deres område ude i sumpen. Det er et forkert tidspunkt at tage sine tørresokker på. Det er altid en prioritering, fordi de ved også, at de bliver sikkert vækket snart igen, og de bliver sikkert våde snart igen. Så vil man gå gennemblødt i sin sovepose, eller vil man lige bruge de 20 minutter på at forsøge at tørre sig let. Det er en konstant afvejning for dem hele ugen. Så godt. Det, der sker, det er, at vi kaster et kanonslag. Så skal de stille herinde ved vores branddam. Der er koldt, og de skal være i vandet et stykke tid og se, hvad det gør ved den. I kravler op på branddammen, så stiller I sig i spredt hele vejen rundt. Øvelse Find MP'en. Maskinpistol. Selvfølgelig altid hovedspring. Det er der ingen grund til at sige. Så er det bare hurtigst muligt ud. Få fundet MP'en. Kom op og giv den til mig. Ham, der finder den, han får lov at blive på kanten næste gang. Værsgo. Jo før du finder MP'en, jo før kommer du op på kanten. Ergo kommer der en konkurrence internt imellem kursisterne. Branddamsøvelsen er alles kamp mod alle.
Vandet er kun 9 grader, og øvelsen vil vare i mere end 2 timer. Kan du blive fint? Ja, også. Få nu bare op. Bare fat på det. Men allerede i første runde er der opstået en situation mellem Drøn og Kano, der bliver bemærket af instruktørerne. Drøn. Der er nogle negative observationer på ham. Ved aller første dyk, der fyrer ham og Kano i, og de får fat i MP'en begge to. De diskuterer lidt og trækker i den sådan i 10 sekunder, før Kano godt kan læse situationen, og så tydeligt trækker sig og siger, så får du den Drøn. Da det er ved at blive pinligt, og Drøn kan slet ikke forholde sig til det rigtigt. Han bakker i hvert fald ikke væk. Jeg synes jo, det er jo meget mere grelt, fordi her er der udfordring med personligheden. Ja. Det er jo lidt usmukt, det der foregik der, så den tager vi lige en ommer på. Værsgo. Vores branddam, det er ikke rent vand. Der er også et godt lag døn på bunden, som bliver virvlet op. Så frem for at svømme i vand, så ender man lidt med at svømme i en suppe. Så det er ikke en fordel at være tilbage til sidst. Den første, der gør sig fortjent til at komme op af den kolde suppe, er nummer 10, Drøs. Yes, du sidder over, op og stå på kanten. Værsgo. Værsgo, Hovsjøn. Tak. Op og stå. Kulden den sætter ind på et tidspunkt. Så bliver fingrene kolde, de bliver stive, motorikken bliver grov, og kroppen går i kulderystelser. Og så bliver det sværere og sværere at fuldføre opgaven. Det er en god konkurrencefordel at have passive modstandere, hva'? Hvem har vi tilbage? Til sidst står slaget mellem Drøn og Fast. Hvem vil gerne hente den? Go! Fast, kan du komme i gang? Fast. Fast. Jeg vil gerne vælge fra, Hovsjøn. Jeg vil gerne vælge fra. Modtaget. Du kravler ned. Det kom bare meget pludseligt. Jeg havde måske håbet på at kunne hænge lidt endnu, og så bliver det bare sådan et, fra det ene øjeblik til det andet, så er man lige pludselig ude af kursus. Fast. En vandtræk over begge ben. Jeg tror bare, det hele hobede sig op. Ja. Jeg mødte mine begrænsninger. Min motivation, den er væk. Ja. Hvordan går det med benet? Det er godt. Det går ikke godt. Jeg kan også høre på dig, at det ikke lige nu, vi skal snakke. Du får lige et lift derud, så kan du pakke dine ting. Ja. Og så kan vi lige snakke, når du lige har fået mailet. Nå, det der sker, det er, at vi kører ud og henter dine ting. Så kører vi herind, og så prøver jeg at finde nøglen til jeres indkvartering. Ja. Så kan du komme op og få et bad, og komme ind og ligge i egen seng. Og så tager vi resten i morgen. Ja. Ja. Jeg tror, jeg måske i weekenden havde besluttet mig for, at nu var det ligesom ved at være slut. Og så ville jeg gerne prøve bare lige tage lidt af dagen med. Og så virkede det bare som en skrue uden ende, den her dyk efter MP.
Jeg har det måske ikke så fedt, fordi de andre, de har virkelig gjort alt, hvad de kunne for at hive mig med. Så man føler, man har jo givet op, men man føler også lidt, at man har sigtet dem. Det er mærkeligt. Jeg tror ikke, det er gået op for en endnu. Jeg håber, at når det går op for mig, at jeg måske føler mig en smule lettet. Også fordi det er jo ikke en beslutning, jeg har taget op på kanten af branddammen. Det er jo en, der har været undervejs længe. Hvad så? Godmorgen, Vincent. Godmorgen. Kom ind. Jamen, jeg er da ked af, at du har meldt fra. Ja. Men det er jo din beslutning, ikke? Så jeg tænker, at du har nok haft din snakke med dit indre jeg om det er den rigtige beslutning. Det har jeg mange gange. Så jeg bliver nødt til at skrive, at når fast han har ønsket at stoppe her, så kan du ikke få lov at søge igen. Nej. Men det tror jeg også, du har afklaret med. Det fornemmer jeg i hvert fald. Ja. Jamen, så vil jeg bare ønske dig det bedste af det bedste. Jeg vil ikke bare sige andet end held og lykke. Tak. Jægersoldaterne refererer ofte til Vesterhavsmarchen som en af de hårdeste marcher, der presser både fysikken og psyken til det yderste. Det er en orienteringsmarch, hvor de ved hjælp af kort og kompas skal gå alene og finde fra post til post i et ekstremt kuperet landskab. En god lang en. Aspiranterne ved på intet tidspunkt, hvornår de er i mål. Det kræver ekstrem psykisk og fysisk udholdenhed, og samtidig skal de bære en oppakning på 25 kilo uden vand og våben. Der mangler stenene derovre. Ja, det er i orden. Tak. Du er i gang. God tur. Tak. Vi vil gerne se dem individuelt, og hvor stærke de er, og hvor gode de er til at orientere. Og det vil vi gerne se på enkelt kæmperbasis. De har travlt, hvis de skal bestå den her march, og de skal bestå, hvis de vil være jægersoldater. Det her lange slid op imod et døgn, det gør, at vi ser, hvem der har fysikken, men også hvem der har evnen til at blive ved, og blive ved, og blive ved. Og uden der er nogen til at opmuntre dem undervejs, eller der er et sammenhold og støtte op af. På et tidspunkt bliver det mørkt, og på et tidspunkt bliver det lyst igen. Og igennem de forskellige faser der skal vi se, at de kan finde vej fra post til post til post igennem terrænet. God aften. God aften, Drys. Hvad leder du efter? Post 10. Ja. Går det godt? Ja, det synes jeg. Der var lige en sluk der. Det var kras. Vokset til? Ja, ja. Det var den. God aften. Fortsæt god aften til dig. Tak lige måde. Den her march, den er så lang og så opslidende, at for mange jæger, det tjener den som en referenceramme. Når man senere i sin karriere står i bjergene eller
laver andet hårdt, så kan man altid sammenligne med Vesterhavsmarsken. Og når du arbejder op mod et døgn, så bliver du så træt, du begynder at gå og falde i søvn i perioder. Dine fødder de bliver så slidte, at trædepuderne bliver trukket flade. Du føler, du går på knogleledene. Det er varmt. Aspiranterne har nu været i gang med Vesterhavsmarchen i næsten et døgn. Men tæt på post 11 observerer instruktørerne, at 3 af aspiranterne går alt for tæt på hinanden. Vi bruger uendelig meget tid på at evaluere vores kursister og følge deres udvikling af deres præstationer. Og det er selvfølgelig nedslående, når de bevidst vælger at omgås reglerne. Så kan det bringe tvivl om, det er de rette folk, vi har tilbage, om der skal være 5 på nuværende tidspunkt. også. Ikke nogen hemmelighed, at min tillid til jer, hvis den er til stede, er et meget lille sted efter det med post 11. Efter at have gået i næsten 24 timer, er alle 5 aspiranter kommet helt udmattet i mål. Men instruktørerne er slet ikke færdige med dem endnu. Jamen, der var 3, der snydt i nat. De havde gået sammen, hvor de ikke skulle gå sammen. Det var drøn, det var kano, det var bulk. Så nu falder hammeren. Får de straffen. Og hvorfor er I 3 bundet sammen? Vi har snydt. Har I snydt? Med hvad? Vi har siddet med for kort afstand på en bus sammen. Jamen, så har jeg hørt rigtigt. For det første, så synes jeg, det er helt grotesk, at det her det forekommer. Jeg er jo sådan helt virkelig overrasket over, at de så langt hen i forløbet, at vi ser sådan noget her. Det kan jeg ikke mindes, at vi har oplevet før. Nej, aldrig. Det er bare sådan... Det er jeg ikke mindes. Så de 3 der, at de gør det forstår jeg slet ikke. Jeg er jo derhen, hvor jeg tænker, hvis man ikke kan følge spillereglerne og bliver taget i det, så er de snyd. Og så kan man ikke være her. Men jeg synes, at de skal til samtale omkring det der. For jeg synes eddermame, det er grelt. Og skal vi finde på et eller andet? Mens instruktørerne ser nærmere på, hvorvidt de skal smides af kurset, får de 3 syndere en rask gåtur på flyvestationen. Trækker herover. Herefter venter der en kollektiv straf, som alle 5 aspiranter får at føle. Som sagt, så har vi lavet den her tur for jer. For at se, om vi kan lære jer at høre efter. Turen går ud på, at I skal bevæge jer ned i grøfterne her på flyvestationen. Og vi skal nok sige, når I når forhindringerne, hvordan I kommer over forhindringerne. Og det er blandt andet også derfor, I har stigen med. Vi har estimeret en tid. Klarer I det inden for det tidskrav, så lader vi det være ved den ene gang. Klarer I det ikke, så tager vi bare en tur mere. Go! Og nu har vi lavet en bane, de skal igennem her på flyvestationen, således at de får en ordentlig røvtur. Det er der ingen, der kan lide, men vi skal tåle det. Og så lige slukke af for den her del. Dem, som vælger at køre spillet, gør, hvad der bliver sagt. De får lempelser. Men for at man også kan lære folk, at det har konsekvens, så bliver de også trukket med i selve udfordringen her. På grund af, at de andre kan lære, at det går ud over alle, når man snyder. At selv om det ikke er motiverende, det vi laver, og selv om det måske ikke har et direkte formål, når man sådan lige kigger på det, så skal de stadigvæk kan motivere sig til at lave en super indsats, selvom det er virkelig op ad bakke. I kan lige så godt lade være med at se ynkelige ud. Så tag nu bare, og så æde det der, og så kom fremad, og så find motivation. Nu vil vi gerne se, hvad I laver af. Det er ikke alt det snakken. Kom nu afsted. Læg dig ned. Ruls han har brækket ben. Det videre.
frygt ved. Det er ikke så højt bredbånd. Jeg er klar til at lade mig. Nå. Nåede det? Vel. Hvor ved I det fra? Gav den hele armen. Nu får jeg rengjort. Spulrener det. Men nu får vi noget af alt det der lort af. Jeg har også en. Nu skyller jeg lige. Vel. Bul, kano og drøn. Vel. Så kan I godt binde jer sammen igen. Husk på, at I tre er jo stadigvæk bundet sammen. Ja. Og hvis I skal ud og skide, så er I alle tre med. Fortsætter bare sådan en til. Vel. Afgang. Det kan godt nok ting lidt mere besværligt, når vi danser rundt. Som vores Jan Bo siger, at man skal bare lade være med at melde fra. Så vi lader være med at melde fra, og så må det være kursus, der bestemmer, om vi skal være her eller ikke skal være her. Det er nu kun op til instruktørerne at blive enige om, hvad konsekvenserne skal være for drøn, bulk og kano. Kan de fortsætte, eller skal den lange og hårde rejse ende her? Da de så kommer i mål, erkender Bulk, at han havde lidt svigtende motivation, og så det er derfor, han søger sammen med de andre to ved post 11. Han har generelt store udfordringer med orientering. Ja, bare at sige, at hvis vi er inde i det der med vi er i gang med at sammenligne dem nu og se, hvor gode og hvor dårlige det er, sådan noget. Så er han der, i min bog, der er han der i top 3 af de 5, vi har. Så hvis vi skal smide 3 ud i dag, så skal vi også have ham ud. Men hvis vi skal have mindre end det af, så synes jeg ikke, vi skal tale ham ud af kurs. Og det er også det er sådan, jeg har det. Jeg tænker bare, at det, der er sket på den Omars, hvis det er lavet bevidst for at snyde, så har jeg ikke ret meget til overs for den. Det må jeg bare sige. Kom indenfor. Det er ikke fedt, det her. Den skal have fuld gasbring. Du vil kraftedeme se, at der er noget fighter i jer. Hvorfor helvede falder du så i sådan noget der? Ja, det er den første fejl, jeg har begået i mit liv. Er der den af, hva'? Go!